Okay, betydningen af prego. Vi har fundet ud af, at... Okay, vi har fundet ud af, at prego betyder... Enormt mange ting. Ikke kun værsgo. Nej. Det betyder... Det står der i balladen, men det passer ikke. Nej, fordi at jeg var henne og skulle betale, og han vidste ikke, hvad jeg ville. Nej. Så siger han, prego. Så vi har fundet ud af, at det betyder, hvad så? Eller, hvad vil du gerne have? Hvad skulle det være? Eller, du er lækker. Du er lækker. Jeg vil gøre alt for dig. Gracias. Og så bliver det ligesom en lidt større oplevelse. Prego. Når man står på sådan en italiensk bar. Og de bare glor koldt på en og siger, prego. Eller, prego. Hvem gør det? Prego, prego. Prego, prego. Ja. De siger det i hvert fald en hel del. Prego. Ja. Og så siger de Europe. Europe. Ja, Europe. It costs 7 Europe. Vi kan godt lide at sidde hos en kineser og drikke cappuccino. Og om morgenen koster det 3 Europe. Og om aftenen. Koster det 5. Men, Ja. det skal jo lige siges, at om aftenen, der er det med hjerter. Med chokoladehjerter. Ja. Altså på cappuccinoen. Ja. Så de koster lige en... 2 Europe mere. Så det koster en euro hver at få et chokoladehjerte på skum. Så har vi så fundet det bedste sted at få spritz og karbonade, skulle jeg sige. Campari. Ja. Det er Som er sådan nogle... sådan tredobbelt størrelse. Så nu har jeg navngivet dem Hello, I'm drunk. Fordi det kan få enhver til at forveksle et billede af folk, der spiser spaghetti med pizza. Og så er det jo godt, at man så uploader det på Instagram og skriver. Frødende pizza. De spiser frødende pizza. Det var fordi, det var en Hello, I'm drunk ting. Ja, jeg synes, du bliver nødt til at skrive det. En Hello, I'm drunk? Ja. Ej, det ved jeg ikke, om jeg tør. Altså, hellere at folk, de ved, at du var fuld, end... Jeg skrev spaghetti, dammit. Spaghetti. Ja, okay. Og ingen blåmuslinger til os. Nej. Vi Men, skulle have taget den der i forgårs. men dejligt selskab Ja, for pokker. af joviale og snaksalige tysk ungt par. Hold nu kæft. Vi havde lyst til at give dem et tema. Sige, Kast ind. Prøv det her. Prøv at se, om I kan snakke. go. Bare... Shipning, go. Betydningen